for en fagforening, når man allermindst venter det. Hos Fagforeningen Socialpædagogerne er vi der for vores medlemmer, når det gælder. Og vi er den eneste fagforening med speciale inden for det socialpædagogiske felt. Socialpædagogerne Østjylland er nemlig meget mere end en almindelig fagforening. Socialpædagogerne Østjyllands tillidsrepræsentanter er på din arbejdsplads og dermed tæt på dig og din hverdag. Uanset om det er lønforhandlingen, der skal godt i hus, det er en ansættelseskontrakt eller lønsedler, der skal tjekkes, så er vi der for dig, klar med specialiseret rådgivning. Det gælder også, hvis arbejdsmiljøet ikke er optimalt, eller din leder ikke lige helt var, som du havde forestillet dig. This is totally unacceptable. Vi er specialister inden for de socialpædagogiske overenskomster. Som fagforening har vi forhandlingsretten til overenskomstforhandlingerne og arbejder hårdt for at sikre de bedste løn- og ansættelsesforhold til vores medlemmer. Og vores dygtige jobkonsulenter har fingeren på pulsen i forhold til arbejdsmarkedet og kan hjælpe dig videre, hvis du føler, at din karriere har brug for et skub. Hos Socialpædagogerne Østjylland har vi selvfølgelig også en A-kasse, hvor du er dækket, hvis du en dag står uden job, også selvom du er nyuddannet. I A-kassen kan du også få hjælp til dagpenge, efterløn og meget mere. Når du er medlem i vores fagforening og A-kasse, er du automatisk dækket af vores lønforsikring, som giver dig et ekstra økonomisk tilskud til den ydelse, du modtager fra A-kassen. Så gør som 85% af dine kolleger og meld dig ind i Socialpædagogerne Østjylland. Din specialiserede fagforening. You're fired. Oh, I'm fired. Okay, didn't get that.